Så enten det nordlige, det nordlige og Iran, eller det så, men det kan man se på lufthavnskoden, man kan ikke læse det her bare. Man kan se på lufthavnskoden, om de har koder, som svarer til Iran. Der er sådan en rund en der, sådan en krater, hvor der ligger landbrug inde i der. I hvert fald den der bund her. Den ser der i hvert fald lidt mærkeligt ud. Sådan en ordentlig jordkrat. Men det kan man altså, Microsoft Flight Simulator, så kan man flyve rundt og kigge på det der, hvad det er for noget. Så kan man lave noget video med det, det er jo hele verden, der er i jo. Microsoft Flight Simulator. Og vi er ved det nordlige Iran. Jeg ved ikke, det kan finde ud, så kan finde ud af, hvor Tehran ligger. Armenien. Iran er... Irak. Vi brugte den jo langt op nu. Og vi ved, det er så det sydlige Irak dernede, Basra dernede, det sydlige. Så vi enten er vi nordlige Iran. Man kan ikke se, hvor Bagdad ligger og sådan noget, der ligger en by der. Urmia. Jeg kan ikke se bynavn, så jeg kan ikke se altså jeg kan hverken se Teheran eller Bagdad, jeg ved ikke hvor Bagdad ligger her. Det er som Mosul, Erbil. Der er en flyv fra København til Erbil, og der er mange flyvninger. Jeg tror, det er det nordlige kurdisk op til den lufthavn her. Der er mange. Der er to fly, der flyver fra København Kastrup her til. Så Erbil flyver de. Jeg tror, det er irakisk Kurdistan, og så Mosul, Mosul, Mosul eller sådan noget. På alt det der med Irak-krigen og sådan noget, men jeg er træt af det der krig og sådan noget, at deres Irak-krig og Saddam Hussein og Ukraine, det er jeg træt af at høre, og Libanon og Gaddafi og alt deres lort, jeg er træt af at høre på deres krig og sådan noget. Og ham der Saddam, ham der Syrien, det er ham der Saddam, det er der sådan noget, jeg kan ikke engang huske, hvad han hedder. Præsidenten i Syrien, Sadat, tror jeg, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Så. Jeg er også lige glad da, så. Jeg er træt af det der, deres krig og USA og Kina, deres konflikter og sådan noget. Og Taiwan og det der hele tiden, problemer, problemer, problemer. Jeg er 60 år gammel, jeg har ikke så Bagdad her, jeg har ikke så mange år tilbage i livet og sådan. Så jeg bare nyde det sidste, jeg må ikke engang sikkert leve 20 år nu, som 20 år er jeg 77. Så det er så Bagdad her også, kæmpe lufthavn. Og hele tiden også med Iran der, Iran med alle deres konflikter med alle mulige, med Israel, alt det der ballade med Israel hele tiden, med Israel og palæstinenser og sådan noget. Hele tiden er der problemer, så også i Afrika og Sudan, hele tiden er der krig og alle mulige problemer og alle mulige steder. Så. Så vi må selv lægge og rode med det. Så jeg synes jo heller ikke, at Danmark skal bære 50.000 millioner væk til Ukraine, altså 50 milliarder. Så Danmark har jo givet 12 milliarder til Ukraine. Man kan bruge 12 milliarder på en anden år, end at bruge 12 milliarder kroner på at købe ammunition og våben og sådan. Så
krig er dårligt, og selvom det er noget bomber til at smide i hovedet på Rusland, så er det dårligt at bruge 12 milliarder, 20 milliarder skattekroner på. Købe bomber til at smide i hovedet på russerne og sådan noget. Man kan bruge 20.000 millioner på noget mere sjovt. Kunne bruge dem til noget meget sjovere. I Danmark, det er skatteborgernes penge. Det er jo ikke kun 20 milliarder, det kommer til at være. De kunne tænke sig at brære 10 milliarder væk hver år eller sådan noget. Til den der SVM-regering. Indtil vi slipper af med den næste, ikke sikkert vi slipper af med den næste folketingsvalg, så får vi bare endnu værre regering. Får måske sådan en med Venstre, Moderaterne og Liberale Alliance og Nye Borgerlige eller andet til en højreorienteret regering. Så bare giver 100 milliarder væk til Ukraine og nedskærer SU og dagpenge og førtidspensioner og alt muligt. Og nedriver vores almennyttige boliger så. Og skærer ned på alting. Det eneste de ikke skærer ned på, det er så til forsvaret og sig selv og sådan. Ja, de skærer ned på alle sociale ydelser og sådan. Nej, det eneste de ikke skærer ned på, det er sådan noget erhvervsstøtte og sådan noget. Sådan noget de selv har glæde af. Erhvervsstøtte og rentefradrag til ting, håndværkerfradrag til boliger og sådan noget. Så boliger selv, alt muligt, som de selv har økonomisk interesse i, skal de ikke ned på. Så det er så bare en god idé at have det så. Det kan være et sådan mine eller firma. Så det er en eller anden fabrik der, de laver en anden power plant. Simpelthen et, jeg ved ikke om det er atomkraftværk. Det er en power plant, hvad de bruger som brændstof, et elkraftværk. Så det er jo sådan et bombemål, ja. Det er simpelthen måske kul eller sådan noget. Jeg ved ikke hvad de fyrer, det ligner, jeg ved ikke om det er atomreaktor. Nej, vi sover i nordlige Kurdistan og nordlige Irak. Vej op mod Azerbaijan og sådan noget. Armenien. Georgien ligger der. Tyrkiet ligger her et eller andet sted der. Det kan også godt være at vi er i Tyrkiet nu. Det her, jeg tror det her er Tyrkiet. Al-Kasanak. Nej, jeg tror det er Tyrkiet. Så det kan godt være vi er i Tyrkiet også. Måske i Syrien. Jeg har været lidt i Syrien også. Jeg ved ikke hvor vi er henne. Men det kan man se på lufthavnskoder. Man kan ikke læse det herfra. Jeg ved ikke, jeg kender ikke lufthavnskoder. Jeg kan ikke huske lufthavnskoder for Irak. Når man kan finde Bagdad Airport, så kan man se hvad der står, ved jeg, hvad der står OYOT eller andet der, hvad nu det hedder, så de også har de samme koder.
som alle danske lufthavne hedder noget med IK-tryk, altså København hedder IK-CH-tryk, så alle lufthavne der er noget, der starter med IK. Det er sådan en dansk lufthavn. Altså lufthavn, de har sådan en 4-cifret talkode. Det er ikke noget med det der DXB, man bruger ikke sådan nogle koder der, det er ikke sådan DXB hedder noget andet, når piloter kigger. Saber hedder ikke WAV. Det hedder nogle polske lufthavn har også en 4-cifret kode. Som lufthavn har sådan en kode der. Det er sådan noget, man bruger på sin bagagesæde eller sådan noget. Det er ikke sådan nogle koder, piloter bruger. Lufthavn, mange sådan nogle registrerede lufthavn, har sådan en talkode, bogstavskode der, ja, der kan også være tal og sådan noget, men mest bare 4 bogstav. Jeg kan ikke engang huske koderne fra New York og sådan noget, men det kan man, det står i Microsoft Flight Simulator, det er sådan man finder lufthavne. Søger man på sådan EKCH. Jeg kan ikke engang huske kode på Roskilde, det hedder IK eller andet der. Det er Iran, står også der på grænsen til Iran og Tyrkiet, det er det nordlige Iran, vi lige ved at flyve ind i Tyrkiet her, står dernede. Lige over grænsen nu, nu er vi i Tyrkiet. Men altså, så er vi et NATO-land. Tyrkiet er med i NATO. Så det kunne være spændende, hvis Tyrkiet kom med i EU. Det kunne da være spændende, men så får jo EU altså lige pludselig grænse til Iran, altså Iran og Irak og alle de der lande nede, og Syrien og så. Og Libanon, alle de der lande, der har problemer hele tiden og krig, ja. Så får EU altså grænse til det. Til Beirut, når Libanon hedder det, Libanon, Syrien og Irak og Iran. Og EU-grænse til det, tror jeg, det er helt vildt med det jo. Så det var spændende, hvis Tyrkiet kom med i EU. Altså, der er også mange andre mærkelige. Ungarn og sådan er også med i EU, som har en eller anden mærkelig præsident, der også er imod alting. Derfor kan Tyrkiet da også komme med i EU jo. Selvom det er, at de har den regering, de har nu jo. Det er jo demokrati jo, det er jo ikke sådan en diktatur. Der bor altså mange mennesker i Tyrkiet, det er altså moderne land også. Det er både moderne land, plus det er også fattig land på mange måder. Men det er der også mange andre lande, der er i Østeuropa, Bulgarien og Rumænien og sådan. Og Ungarn og sådan, det er der ikke rige lande.
altså før den krig i Ukraine, der var så Tyrkiet var så vist meget Ruslandsvenligt og sådan noget. Det er stadig meget Ruslandsvenligt, men det er jo så anderledes nu, fordi Tyrkiet kontrollerer jo det der stræde. De kontrollerer strædet imellem Sortehavet og Middelhavet ved Istanbul. Så det er blevet sådan mere nøglerolle nu. Altså Tyrkiet er jo et NATO-land, så altså, Tyrkiet vil være med til, hvis der bliver krig, NATO-krig imellem NATO og Rusland, jamen så er Tyrkiet kommer jo så også til hjælp, jo, kommer til krig mod Rusland, og så også vil gøre det. Det kan så godt være, at så nægte at angribe Rusland i Ukraine, det ved man jo ikke. Hvis man er et NATO-land og ikke vil hjælpe andre NATO-lande i krig mod Rusland, så kan man så ikke rigtig være medlem af NATO. Så. Men altså, det bliver jo så helt uoverskueligt, hvis der bliver krig mellem NATO og NATO-Rusland, og så USA og NATO og Rusland bliver krig mellem det, og Kina også blander sig. Kina og Rusland bliver krig mod NATO og USA, så altså, det er jo så en form for verdenskrig, vi snakker om,